Hver uge smører danskerne 11 millioner madpakker. Det er den mest populære frokostordning. I 60% af madpakkerne er der rugbrød. I 33% af dem er der rester fra i går. Og i 4 ud af 10 madpakker er der leverpostej. Danskerne kan lide madpakken. Den er praktisk, nem og billig. Men at få den til at smage godt, det er den daglige udfordring for madpakkemageren. Og det er der ikke noget nyt i. Sådan har det været, siden madpakken slog igennem for 130 år siden. Da man før i tiden arbejdede på landet, var det nemt at gå hjem og spise frokost. Men under industrialiseringen flytter arbejderne til byerne, og nu bliver madpakken en nødvendighed. Der er for langt fra fabrik til hjem, og middagspausen bliver kun kortere i takt med, at arbejderne får gennemført kortere arbejdstid. Dagens første store måltid havde i mere end 1000 år været varmt, men i 1880'erne bliver middagsmaden skubbet hen til aftenstid, mens den tidlige morgenkost bliver til kold frokost midt på dagen. Pålæg på brødet er en luksusvare. Hvis mor har råd, køber hun flæsk, pølse eller ost. Og fars pålæg er vigtigt. I spisepausen afslører madpakken familiens økonomiske status. Fedtemader betyder fattigdom. Mange familier er altid så fattige, at sort kaffe og fedtemader er alt, man spiser. Børn bliver underligt alvorlige, når de er sultne, og heldigvis råber en vågenlærer inde op. Så må det offentlige sørge for varm og varieret mad gennem madpakkeordninger. Arbejdernes madpakker og skolebørnenes frokostordninger har sikret, at rugbrødet og de smurte mader er blevet fundamentet i danskernes frokostvaner. I dag løber madpakken med æren for, at rugbrødsmader er national kulturarv.